Alle kender og frygter våde og glatte flisegulve. De kan være som et skøjtebane, og det er her ulykkerne sker. Ofte med lange sygefravær til følge. Vidste du, at der findes et middel mod glatte gulve? Med antiskrid kan vi på cirka 4 timer skridsikre din glatte flisegulve. En ekstra sikkerhed for din familie og dine kolleger. Vil du gerne undgå glatte flisegulve? Så ring til antiskrid. Vi kan fortælle dig, hvordan en enkel miljø- og rengøringsvenlig antiskridbehandling sikrer dig og dine kolleger imod faldulykker på glatte gulve flere år frem i tiden. Ring bare, så kommer vi forbi og løser dit problem.